Det fænomen Fodboldfabrikken er endelig kommet til Aarhus. De kommer til at få til huse her på det gamle Ceres-bryggeri midt i byen. Vi har taget ind for at høre, hvad det er for noget. Jamen, Fodboldfabrikken, det er jo et sted, hvor du først og fremmest kan komme ned og spille fodbold med dine venner. Spiller 4 mod 4, ligesom du leger en bowlingbane eller en badmintonbane eller lignende. Så pay and play kan man også kalde det. Nu siger du, at I har en fodboldfabrik både i København og i Odense. Hvad er det, der bliver specielt ved den, I bygger her i Aarhus? Altså sådan, konceptet er meget det samme i hele Danmark. Så jeg vil næsten vende den om at sige, hvad er der specielt ved Aarhus i forhold til eksempelvis Odense. Der er rigtig mange studerende i Aarhus, og vi håber også, at vi med det her produkt her kan skabe et rigtig godt socialt miljø, når man er studerende i Aarhus, og ligesom bidrage til det. Hvad er det noget, som folk på SU vil kunne betale sig fra at leje en bane hernede? Ja, det er det helt klart. Dem har vi også noget for. Før kl. 4 på hverdage, der er der en noget reduceret pris, faktisk halv pris af det, vi kalder vores prime time, som er fra kl. 4 til 9 om aftenen. Og hvis man er 10 mand, så koster det 30 kroner per mand, hvis man kommer før kl. 4. Fodboldfabrikken forsøger at skabe en ny og mere effektiv måde at dyrke motion på. 4 mod 4 er først og fremmest antallet, så det er langt fra en 11-mandsbane. Men banen er samtidig også lidt mindre, end den er en almindelig indendørs fodboldbane. Og det gør, at du får rigtig mange berøringer på bolden. Samtidig er banen også lukket af med bander og net, så bolden rører aldrig ud af spil. Så et meget intenst fodboldspil. Hvor kan man finde mere information om det her tiltag? Vi har jo selvfølgelig vores hjemmeside, som er fodboldfabrikken.dk. Hvis man gerne vil se mere sådan specifikt om Aarhus og vores byggeprocesser osv., så kan man gå ind på Fodboldfabrikken Aarhus på Facebook.